min Bürstner 530 TK Premium med køje og dobbeltseng. Vi starter her nede i bagenden af vognen med badeværelset. Så har vi her i enden, der har vi håndvask. Vi har godt med skabsplads over håndvasken, skabsplads under håndvasken. Vi har som sagt to køjer. Vi har klædeskab til hængetøj. Vi har brug med blæsevarme i vognen. Vi har 145 liters Tedford køleskab med fryser. Vi har her midt i vognen, der har vi klædeskab til lækketøj hele vejen ned igennem i hele højden af vognen. Vi har en sædegruppe her, som hvor bordet kan trækkes ud. Det vil sige, at den kan udvise cirka med sådan et stykke her. Vi har dejlig overskab hele vejen rundt i vognen. Så har vi her i køkkenregionen et dejligt stort køkken. Jeg vil faktisk sige et rigtig godt køkkenbord med rigtig lækre skuffer. Tre skuffer hele vejen ned. Der er rigtig meget plads. Og et skab med hylder. Og vi har tre gasblus. Så har vi, hvis vi lige vender lidt rundt her i vognen, så har vi en rigtig stor dejlig dobbeltseng med noget plads i. Vi har skab og hylder hele vejen rundt. Igen nogle rigtig gode, dybe skab. Vi har en dejlig stor serviceklap i vognen. Så kom til campingpladsen i Herning og se den her lækre Bürstner Premium 530 TK med to køjer og dobbeltseng til en pris på 159.000.